Det her, det er Mads og Monopolet Afterburner. Klokken den er lidt over 12. Nu er vi gået uden for studiet. Her sidder Monopolet, så Asger og Steffen og Søren Rasted. Popstjernen, var der noget, du ikke fik sagt i dag? Ja, der var mange ting. Hvad? Jeg tænker mere på, at der er sådan en eller anden ting, du brænder inde med, hvor du fanden så ikke lige fik den overlevet. Jamen det synes jeg faktisk altid, der er lidt altså fordi når man ligesom, når røret er lagt på, og der starter en sang i radioen, så synes jeg altid, at man sidder og tænker over det, man lige har sagt, og det de andre har sagt, fordi som regel er det jo ikke sådan nogle ja-nej svar, man kan komme med. Desværre er det jo kompliceret, mange af dem. I dag var sådan lidt mere lummert, end det plejer at være, fordi vi havde en del om... Men jeg synes stadig, det var relevant på hver sin måde, fordi selvfølgelig er det lummert at snakke om sæddonation, men det er også et godt spørgsmål, fordi det peger en anden vej, end de plejer spørgsmålene. Så du det også som et lummert program i dag, Stephanie? Nej, altså nu er det tredje gang, jeg er med, og jeg vil sige, jeg synes, det har været fuldstændig gennemsnitligt lummert. Altså, ja. Jeg synes, altså vi plejer, også selvom vi siger, nu skal vi prøve at holde os til overkroppen, så ender vi nede i underlivet cirka hver anden tredje gang. Ikke? Ja. Der var en ting, jeg ikke synes, jeg fik sagt ordentligt, og det var i forhold til det her spørgsmål om sæddonation. Altså, jeg kan godt forstå, at hun har det svært med tanken om, at manden skulle rende rundt og have 1 eller 2 eller 200 børn. Men principielt set synes jeg, altså jeg tror ikke, jeg vil have det svært med det. Og jeg har det meget ligesom dig, var det ikke en af jer, der sagde, altså det er ligesom at sende en gave ud uden afsender, det er egentlig en smuk tanke. Sådan har jeg det egentlig også personligt. Men det ændrer bare ikke på, at jeg godt kan forstå, hvis hun sidder og føler sig klemt i det, og det må være det, der er udgangspunktet. Ikke? Ja. Eller ikke hende, men har de det okay med beslutningen. Hvad med dig, Asger? Brænder du inde med noget? Skal du nu hjem og læse af på det kan godt være, men jeg har det jo måske ligesom den gamle morfar, jeg kan bare ikke huske det. Ja. det er jo også en gave. Men jeg synes, at vi er pænt rundt om det. Ja, det er godt. Skal vi ikke sige, at det var job well done i dag? Jo. Det er godt. God weekend.